så er starten gået. Vi er i gang. Det bliver fantastisk. Vi kan lige prøve at se feltet herude. 40.000 mennesker lige skudt afsted. Så man håber, at publikum de også bakker os op omkring 30 km og 40. Det er der, vi får brug for det. Det må man sige. Nu er humøret højt. Meget højt, meget højt. Vi har fået tid af, fået en masse væske indenbords. Vaseline, rigelige mængder. Jeg regner med, eller jeg tror, at jeg kommer til at lave et lille videoklip hver 7. kilometer, så vi lige kan få en status, hvad formen den siger. Altså lige nu, der ser det godt ud. Ja, det ser godt ud nu. Men lad os se, om det også ser sådan ud senere. Så er vi ude på lidt over 9 km. Den kommer her, 9 km. Ja, det går rigtig fint lige over, at jeg selvfølgelig som altid har batteriproblemer, så min GPS-sensor på armen, den løber selvfølgelig tør for batteri ved 6 km. Men så er det godt, at jeg har al den her positive energi, så det gør sgu ikke så meget. Så længe at min fodpot, det dufter af grill, vi skal ikke have grill. Men benene er gode, og temperaturen er faktisk en lille bitte smule varmere end det jeg regner med. Så jeg har overvejet at løbe i en skiundertrøje. Rigtig glad for lige nu, at jeg ikke gjorde. Så, men det ser fornuftigt ud, og vi er stadigvæk på godt mod en GPS og en løbetrøje færre. Den smed mil væk. Den har tjent mig godt, men nu må jeg sige farvel til den. Og så køb en ny. Køb en ny. Den var slidt. Men umiddelbart så lader det til at blive rigtig varmt i dag, så det bliver spændende omkring middagstid. Men vi ses om en 20 km penge eller sådan noget. Hvis vi husker det. Så er det næste videoblog, som Emil lige mindede mig om, at vi hellere lige må få afviklet. Jeg ved ikke, om det er svært med hovedlysen der. Det går nok lidt bedre. 15 km? 16 lige om lidt. 16 lige om lidt. Benene? Ja, okay. Jeg kan godt mærke, at man har løbet. Men har de også. De har også løbet lidt. Den vil godt 1,5 time, så... Og så Danmark. Der er også andre danskere med. Det er dejligt. Der er ikke helt så mange danske tilskuere som til Berlin, må man sige. Men vi er også cirka, vi er et par hundrede danskere med, og Berlin der er vi 7.000, så det er ikke så mærkeligt. Men benene er gode, og humøret er højt. Humøret er højt. Vejret er rigtig godt. Det er faktisk en lille smule varme. Hvad hedder du? Sanne. Hej Sanne. Hej. Men vi holder lige opdateret omkring 21, så man kan se med Emils ben, de stadigvæk er gode. Så har vi passeret 26. Morten. Der er nogen, der ikke har trænet i vinters. Det er i hvert fald min lår at sige til mig lige nu. De er en lille smule stive. Jeg ved ikke, hvor presset Emil er, men jeg er efterhånden nået op på det der 160 i puls, så jeg laver rent faktisk lidt nu. Ligger og hygger på 155. Det er da dejligt. Så er det bare mig, der har det hårdt. Vi har lige løbet igennem en rimelig lang tunnel, som var møgvarmt. Så skal vi lige have pulsen ned igen og lige finde ind i rytmen. Der var en lille smule presset derinde. Men man kan begynde at mærke det en lille smule i lårbasserne. Nej, det er lige vandet. Så er det godt, at vi har 2 energigels tilbage til resten af turen, men 26 km. Det vil sige, at vi har 16 tilbage, og det er jo bare lige en tur under Brabantsøen. Så det er jo en smal sag. Det er en kendt distance, helt sikkert. Men nu tror jeg bare, at jeg skal tie stille, og så få pulsen lidt ned igen. Så nu er vi 32. 10 igen. En god times tid, så er vi i mål. Sluttid cirka 4 timer og 15 minutter. Det er målet. Det er målet.
Jeg synes, det går strygende. Men man kan godt se, at folk begynder at blive rigtig, rigtig trætte, og krampe. Folk begynder at falde fra og udligne krampe. Og så det er ude, det begynder at batte. Jeg har haft gåsehud et par gange, fordi adrenalinen lige kører lidt ind. Men der er super stemning, så man kan kun blive ved en vej, og det er fremad. Ikke noget med at ned og gå og falde bagud. Vi skal i mål. Så GPS'en og kortet siger, at vi skal den der vej. Så det prøver vi, se hvad der sker. Det er nu, det begynder at blive rigtig, rigtig sjovt. 4 kilometer igen. Det er et godt mærke til benene. Nu, min puls den ligger på, jeg ved ikke om man kan se det, men en 167. Så det kan godt betyde, at nu begynder jeg at blive lidt presset. Begynder stille og roligt at kunne mærke de der sjove små kramper begynder at komme frem. Jeg har ikke rigtig haft problemer endnu. Så kramper mit forlov nu, tror jeg. Jeg skal bare trække den hjem. 4 kilometer. Det er peanuts. Nu er Emil ved at dø. Absolut, skal det gode masser med. Nu ser jeg en krampe ud eller hvad? Ja, det er omkring. Jeg tror, at det næste footage, det bliver målstregen, hvis vi når så langt. 7.13. Here, we hope you enjoy your day, a great day for a marathon. Bienvenue sur la ligne. On avance un peu. Merci. 42,2. 10 km i timen. Det var det. Så mangler bare medaljerne.